Jeg har lige været en tur i Holstebro Kirke, inde ved prædikestolen, hvor præsterne uge efter uge holder deres prædikner. Og herude på kirkepladsen, ja, der har vi faktisk to kirker i Holstebro. Vi har en røde murstenskirke, og så har vi en skulptur, Gud vi er i gode hænder, den lille kirkebygning og den store hånd. Men det er for koldt at stå herude. Præstens værksted, det foregår indendørs på denne tid af året over i sognehuset. Så er vi gået indenfor i præstens værksted, og i denne måned er det altså hos ungdomspræst Mia Vrit fra Holstebro. Vi sidder i dit nye kontor. Og Mia, en ungdomspræst, hvad laver hun i grunden? Jamen, jeg er jo i gang med at finde ud af, og hvordan jeg her i Holstebro vil åbne kirken op for unge, sådan så de kan finde ud af, at det ikke bare er for gamle mennesker, og at det ikke bare er søndag morgen, der foregår noget, men at kirke og kristendom kan være meget spændende at have med at gøre, og ikke bare noget kedeligt og støvet, som står i en gammel bog. Men du skal jo ikke have lavet Bibelen helt om, så de unge kan læse den bedre. Nej, men jeg kan måske udlægge den på en måde, så de forstår, hvad der står. Fordi det er jo selvfølgelig svært at læse Bibelen, og det kan det jo være for alle aldre endda. Men at vise, at kristendommen også kan bruges i vores hverdag i dag, selvom det er en gammel religion. Du er en af de yngre præster i stiftet. Hvorfor blev det dig, der så også blev ungdomspræst? Jeg tror simpelthen, det var fordi, jeg brændte sådan for det. Altså, det har strålet ud af mig, at jeg bare rigtig gerne vil have den her stilling. Så det har nok været det, der især har spillet en rolle i, at jeg blev ansat her. Men jeg har jo også specialiseret mig på en måde, kan man sige det, i det her med ungdomsarbejde og unge og folkekirken. Så jeg tror, altså på den måde har jeg en masse viden om, hvordan man laver kirke med unge. Og ikke for unge, kan man sige. Og før du læste til præst, og mens du har læst til præst, så har du også været FDF'er. Ja, det har vel også en betydning? Det har en stor betydning for det, ja. Altså, det er jo igennem FDF, og altså især, kan man sige, at jeg har fået en masse med mig. Jeg har lært, eller jeg har fået en forkyndelse, som man leger, og har lært alle mulige ting gennem leg. Og det er det, altså det, i stedet for at sidde stille og bare at skulle lytte, men så har vi lavet noget og har fået en levende forkyndelse og har fået nogle spændende historier læst højt af voksne, som også brænder for det her med at forkynde og formidle kristendommen videre. Men de unge, de siger jo samtidig, at det her med at komme i kirke søndag morgen kl. 10, det er ikke lige deres livret. Hvad gør vi der? Der finder vi et andet tidspunkt for dem. Det, altså jeg tror, det er jo ikke kun de unge, der har de problemer. Det er jo også børnefamilier, og det er jo også, kan man sige, folk, der nyder at kunne sidde søndag morgen med avisen lidt længere. Og, så der er jo mange, der synes, at søndag den er blevet hellig på en anden måde nu her, end at gå i kirke. Den bliver brugt til familien i stedet for. Men der må vi jo også bare gå ind og vise, jamen, at kirken som bygning, der er den jo... Den står der jo ikke kun og venter på, at det bliver søndag morgen. Så den er jo åben på alle tidspunkter. Så jeg har jo lavet gudstjenester for unge både en onsdag aften, og jeg har lavet natkirker, hvor det er jo så for hele, kan man sige, hele byen, både gamle som unge, men der er det jo fredag aften, det hele fungerer. Og det er jo spændende at se, og der, jeg kan jo se, især om fredagen her, ikke, at der kommer mennesker ind, jeg ikke har set før. Der kommer ansigter ind, som er nysgerrige og som oplever kirken i en helt anden belysning end søndag morgen. Ja, man snakker lidt om Nikodemus, han kommer også listen om aftenen til Jesus. Ja. Så der er altså også nogen, der kommer i kirke, som måske ikke lige vil være der på det officielle tidspunkt. Jamen, det tror jeg helt sikkert, og som tænker, det er ikke så farligt at gå i kirken, når der bliver lavet noget anderledes på en måde. Så kan de være med, så forstår de, hvad der sker, fordi det er jo sådan, altså vores ritualer, som er så smukke, synes jeg, Men der skal alligevel også noget viden til at forstå, eller noget tradition i at have oplevet de her ritualer, som for eksempel højmessen er, til at forstå og til at frivilligt at gå ind til det, kan man sige. Et sidste spørgsmål om din ungdomspræste virksomhed. Altså, du er jo både ansat her i Holstebro,
sogn, men du er jo også ungdomspræst for hele provstiet. Ja. Så du må jo være en præst, der har mange kirker. Det har jeg. Jeg tror, at det er 22, jeg har, så det er dejligt. så behøver jeg ikke kun at begrænse mig til én kirke, men kan tage ud, når der er noget, og bliver også inviteret ud og lave forskellige gudstjenester. Det er dejligt, det synes jeg. Nu har vi fastelavn i søndags. En stor fastelavnsfest, der er vi jo slået nogle tønder i stykker. Og så hedder det jo flæske mandag. Ja. Og så hedder det hvide tirsdag, fordi nu er det lige før, vi skal til at faste, og så kommer aske onsdag i den uge her. Ja. Og hvad er det så for noget en dag? Jamen, aske onsdag, som jeg husker og forstår det, jamen det er jo, det, jeg tror navnet det kommer vel fra en katolsk tradition, at som jeg kan forstå flæskemandag, hvor man virkelig får fyldt sine depoter op, ikke? Man får spist alt det her, nu skal man ikke spise noget i 40 dage, så man må hellere få depoterne godt fyldt op. Ja, hvide tirsdag, den er jeg ikke helt sikker på. Jo, det er jo det hvide brød. Nu var det det usyrede brød, man skulle til. Ja, og så aske onsdag, hvor jeg forstår, at det så er de gamle palmer fra palmesøndag, der så bliver brændt, og hvor præsterne jo så, jeg ved fra, at det kun er præsterne, men det er jeg ikke sikker, så tegner et askekors i panden på sig og går rundt med det. Ikke? Og aske onsdag, der er vi så hen, vi har haft septuagesima søndag, og søndag sexagesima, det er jo sådan nogle cirka dage, men nu er vi præcise. Nu er vi præcise, nu er der jo så de 40 dage tilbage, til påsken begynder. Og det er sådan lidt det magiske tal, Jesus fastede 40 dage i ørkenen, og nu har vi også mulighed for det. Ja. Vi snakkede sidste gang, har du holdt dig fra chokoladen? Nej, det lykkedes altså ikke. Og Facebook? Nej, heller ikke. Skal vi så ikke holde os til evangelieteksten? Jo, lad os gøre det. Det ved jeg ikke. Og det er jo Lukas, der skriver. Apostlene kom også i strid om, hvem af dem, der skulle regnes for den største. Og der sagde han til dem, folkenes konger hersker over dem, og de, som udøver magt over dem, lader sig kalde velgørere. Sådan skal I ikke være. Men den ældste iblandt jer skal også være som, eller skal være som den yngste. Jeg vil lige tage den igen. Ja. Men sådan skal I ikke være. Men den ældste blandt jer skal være som den yngste. Og lederen som den, der tjener. For hvem er størst? Den, der sidder til bords, eller den, der tjener? Er det ikke den, der sidder til bords? Men jeg er iblandt jer som den, der tjener. Og jeg er det, der er blevet hos mig under mine prøvelser. Og ligesom min far har overdraget mig riget, overdrager jeg det til jer, for I skal spise og drikke ved mit bord og i mit rige, og I skal sidde på troner og dømme Israels 12 stammer. Simon, Simon, Satan gjorde krav på jer for at sigte jer som hvede. Men jeg bad for dig, for at din tro ikke skal svigte. Og når du engang vender om, så styrk dine brødre. Det er jo lidt en barsk tekst. Ja, det er det. Om tro og omvendelse. Og det er vel også svært at forstå i grunden. Det er det jo lidt. Altså, jeg tror heller ikke, at disciplene har forstået, hvad det her er for. Eller hvad. Det er jo, kan man sige, skal torsdag aften, hvor de sidder, og Jesus har lige brudt brødet, og har lige delt både vin og brød ud til sine disciple. Jeg tror ikke helt, de forstår, hvad der foregår. Og det, at Jesus siger, nu forlader jeg jer, men kommer tilbage igen. Ja, det er svært jo at forstå. Hvordan kan det lade sig gøre? Og det er sjovt nok, fordi vi har haft en tekst tidligere i morgenen, der forstod de heller ikke. Nej. Fordi de forstår vel først for alvor, hvad der sker, da Jesus bliver taget til fange. Ja, og måske endda også først, da Jesus står blandt dem igen efter at være genopstået. Ikke? At det er jo nok først der, hvor han på en måde forklarer det lidt bedre for dem. Der, hvor de så forstår, hvad det egentlig vil sige. Ja. Ja. Du fortalte også, at du var næsten ved at komme til at grine i toget. Ja, det var jo, der er en film på YouTube, hvor jeg søgte på Last Supper, og som nadveren, eller den sidste nadver hedder på engelsk, hvor det er en amerikansk lille gruppe, der har lavet den sidste nadver, indspillet den, hvor disciplene de sidder. Jesus siger, ja, nu er det sidste gang, I ser mig her, og så vil jeg forlade jer et stykke tid, men jeg kommer igen. Og disciplene sidder derude og siger, jamen, betyder det så, at altså, forlader du os lige efter aftensmaden her i dag,
Eller er det først, altså forlader du os først til aftensmaden i morgen, fordi så kunne vi jo nå at have enten den sidste frokost, eller den sidste morgenmad, eller ja, vi kan da lave det til en brunch. Og så går det jo i helt i selvsving over, hvornår disciplinen her skal mødes næste dag. Og Judas siger, jamen jeg har jo faktisk lige en aftale til frokost i morgen, så kan vi gøre det til en tidlig brunch. Og det er jo, altså, det er så god en video, der viser, hvor lidt de her disciple forstår. Jesus, han sidder og synker mere og mere sammen og prøver at holde styr på dem og sige, nej, nu, det er jo ikke det, der er det vigtige. Det er ikke vigtigt, hvornår jeg forlader jer, men det er vigtigt, at I forstår, hvad der sker. Og det når de ikke til, de kære disciple. De er i hvert fald ikke i videoen her. Og når du er ved at komme til at grine sådan en, så er det også fordi, du forstår teksten og kender teksten. Ja. Du kender, at Judas skulle ud og forråde ham og alt det der. Og det spiller de jo så på, uden at sige det direkte. Ja, lige præcis. Altså, de leger jo, at de er på skærtorsdag aften, ikke? Før de overhovedet forstår noget som helst. Og Jesus prøver tålmodigt, må man sige, både som han gør i Bibelen, men også så her i videoen, ikke? At sige, at det er bare ikke det handler om. Det er vigtigt, at I forstår, hvad der foregår. Men en meget, meget, meget tålmodig mand, må man sige. Vi kan høre, at du har kontor tæt ved Holstebro Kirke. Ja. Nu ringer kirken af sin slag. Det er ved at være middag, hvor vi sidder og snakker. Og det er vel også måden, altså kirken signalerer noget i hverdagen, slår sin timeslag, men fortæller også, at hvornår solen står op og ned. Ja. Kirken vil gerne fortælle, at påske er en af de store fester. Det vil vi også gerne på søndag. Ja. Og der skifter kirkeåret faktisk også farve fra den grønne til den sådan mere violette farve. Nu kommer bodens farve frem. Ja. Skal vi sådan være mere selvrensagende? Det er jo, altså jeg tror ikke, det er helt, den helt almindelige daglige dansker tænker så meget over det. Men jeg tænker, når det nu er faste, og det er det handler om det næste lange stykke tid ind til påsken. Det gør ikke noget, at man lige tænker sig lidt om, eller tænker lidt indad og ser, forstår jeg egentlig, hvad der foregår, og hvad vil det egentlig sige, det vi er på vej imod de næste 40 dage her, der ender i påsken. Og hvad betyder påsken egentlig? Det er jo svære ting at finde ud af, men jeg tror også, det er meget godt, at man måske giver det lidt tid til at finde ud af, hvad handler det egentlig om. Og hvad betyder det, der skete i påsken og Kristi Himmelfart og så pinsen igen, ikke? Forstår vi det før, eller kan vi overhovedet forstå det? Og kors og grav, det er jo nogle af hovedordene, vi kommer til at høre meget til i den næste tid. Ja, både det meget, meget mørke med langfredag og skærtorsdag nat, ikke? Hvor Jesus bliver fanget og bliver pisket, og langfredag, hvor han jo så bliver korsfæstet. Men der er jo også det glædelige i det, ikke? At påske søndag, påskemorgen, hvor graven er tom, og man kan jo næsten forestille sig, hvordan der er en blå himmel, og solen danser, og påskeliljerne springer op, ikke? At der er jo også noget smukt i påsken, og det skal vi jo huske på. Midt i alt det her mørke og al den her bod, så ender det smukt. Jeg har hørt om nogle kirker, som siger, fra nu af, fra på søndag, hvor fasten for alvor begynder, der vil vi ikke have blomster på vores alter. Der står en buket Christian. Ja. Og det er på en måde også et smukt tegn. Altså nu går vi ind i en anderledes tid. Ja. Og det signalerer man så. En påskedag, der står der så påskeliljer selvfølgelig. Ja. Ja. Og på den måde kan vi jo godt se nogle symboler i vores kirke også, og bruge forskellige ting til at fortælle historien. Helt sikkert, og det er jo også til at både at give nogle følelser og give nogle ting, der kan være med til at sætte nogle tanker i gang. Ikke? At kirken fortsætter ikke bare, som den plejer, og glad og det hele, men at her bruger vi altså tid på at tænke over, hvad det egentlig betyder for os, at Jesus døde og opstod igen. Og her spørger de jo så, hvem skal nu være den største? Ja. Og der siger Jesus jo så ganske kort, altså den der tjener, er den største. Ja. Og det er vel også et godt kirkeligt ord til os. Det må man sige. Altså, der er jo ikke, altså man må sige, en præst, der eller en lærer, en læge, der er jo mange, der på en måde tjener, for at den, man tjener, får det godt, ikke? Eller bliver bedre og bliver større. Og det er jo, det kan man jo godt sige, det er jo flot gjort, ikke? Det, og der er jo mange, der i stedet for, at man tænker indad hele tiden på sig selv, og hvordan bliver jeg større, og hvordan bliver jeg bedre, så bliver man faktisk mange gange i andres øjne endda større ved at hjælpe andre. Og det er jo, det må man jo godt
huske på også, at der er jo, det er jo noget af det, vi kan i kristendommen også. Og det er jo den næste kærlighed, vi har. Og ved at vise den, der bliver vi jo lige pludselig rigtig store. Og det er jo også meget af det, som kirken tilbyder i hverdagen. Altså vi har vores gudstjeneste, tirsdag er det om søndagen. Ja. Men vi har også mange gode aktiviteter i ugens løb, som vi måske ikke altid får sat fokus på. Ja. Og det er vel også tjenesten, der tilbydes? Jamen det er det jo, og det er jo og samværet med andre, og det at mødes om nogle gode værdier, det tror jeg, det er jo noget af det, vi i kirken i hvert fald kan tilbyde. Kan de unge også? Vi er jo ikke så gode til at lave ungdomsklubber. Men om, så tror jeg måske, de unge er gode til det selv. Men der er det jo igen, om det så er fysisk, de mødes, eller om de laver ungdomsklubber på nettet, kan man sige. Det er jo lidt forskelligt fra dengang jeg var yngre også, ikke? Der var der jo ikke så meget internet, og ikke så mange Facebook-sider og andre sociale medier, hvor man mødes henne. Men der er jo, jeg tror, de unge er gode til at mødes og gode til at være sammen på den måde. Og nu her på faldrebet af vores samtale, Holstebro bliver jo ungdommens mødeby i år. Ja. Der kommer et mylder af unge til Holstebro her til sommer. Ja. Det er vel også en mulighed for kirken? Det er det helt sikkert. Det er, jeg har sat tiden af i kalenderen og tænker både at være synlig herinde ved kirken, men også at være synlig ude hos spejderne, der holder lejr. Og vise, at det at samles om kirken, altså det at samles om det gode budskab med Jesus, det er faktisk ret spændende, og det kan gøres rigtig godt. Så du er klar til tjenesten? Det er jeg. Jeg er klar til at trække i tøjet der. Mia Ritt, tak for samtalen her i dit værksted, og til seerne, tak for denne gang. Vi er tilbage med nye samtaler i næste uge. Annette Villersen og Cecilie Mathisen havde besluttet sig for, at så snart studentereksamen var overstået, ville de være volontør i Israel. Jeg synes, Israel er et virkelig spændende land, og kulturen er virkelig spændende, men mest af alt så er det fordi, at det er et land, der virkelig betyder noget, når man læser i Bibelen, og man læser om, at ja, jøderne er et specielt folk, og Israel er et specielt land. Og det har jeg bare gerne ville. Ja, få en mulighed for at komme lidt ind under huden på det folk. Men jeg valgte at tage til Israel, fordi at jeg synes, det er et meget spændende land. Og Cecilie og jeg har været veninder i rigtig lang tid. Og ja, vi har også bare i lang tid snakket om at tage til Israel sammen. Og det er vi så med at gøre. I medierne hører man ofte om krigen i Israel, hvilket også gav en del bekymringer for pigernes omgangskredse. Folk i min klasse var meget uforstående. Altså, de respekterede, at jeg gjorde det, men de kunne simpelthen ikke forstå, at jeg ville til Israel. Og nogle af mine lærere kunne virkelig heller ikke forstå det. De sagde flere gange til mig, at nu skal du godt nok passe på dig selv. Og, fordi at de var jo, jeg skulle jo ned i en krigszone. Rigtig mange af dem, jeg gik på HF med, eller som jeg kender i andre sammenhæng hjemmefra, de var sådan, hvad i alverden vil du lave dernede? Fordi det, de havde hørt dernede fra, det var den krig, der har været i Gaza her i sommer, og at der bliver bombet, og folk dør, og at det bare er et stort kaos dernede. Og det er også rigtigt nok, det var der, men for mig var det bare ikke en grund til at lade være med at tage afsted. Jeg har egentlig oplevet det meget trygt at være der. Jeg har ikke mødt noget had fra nogen, hverken fra jøderne eller fra araberne. Alle, jeg har mødt, har mødt mig med kærlighed, og selvfølgelig undrende over for, hvorfor jeg er der, men meget lyttende til, hvorfor. Pigerne rejste for organisationen Ordet og Israel, som har til formål at lade kristne møde jøder og fortælle jøderne om Jesus som Guds søn. Pigerne tog ikke afsted for at missionere, men var netop bevidste om at være volontør. Når man tager ned som missionær, eller tager andre steder hen for at være missionær, så kommer man meget for at fortælle folk, og ja, altså med ord forklare, hvad det er, man tror på, og det vil man gerne give videre til dem. Hvor når man tager derned som volontør, så handler det ikke om det, man fortæller dem. Der handler det om det, man viser dem gennem den gestus, at man tager derned. Ja, og gennem det, at vi tager ned til Israel, et land, hvor der er krig, og
lave frivilligt arbejde på et år, som egentlig er vores friår, hvor vi kunne gøre alt muligt andet. Og det har vi også mødt rigtig mange mennesker dernede, der har spurgt os ind til, hvorfor i alverden vælger jeg at tage herned. Unge, lyshårede piger, I kunne alt muligt, I kunne tage så mange steder hen i verden. Hvorfor tager I herned? Det kunne selvfølgelig være vildt fedt at se en hel masse af verden, men jeg har virkelig synes, det har været fedt at bare være det samme sted i 5 måneder, og sådan virkelig lære det her land godt at kende, og ja, jeg føler det faktisk lidt som mit andet hjem nu. Og så tror jeg bare, at det der med at arbejde for andre og hjælpe andre, det har virkelig været, det har virkelig fundet ud af, hvor fedt det også er, og hvor stor en velsignelse det er at få lov til det. Som organisation, der arbejder med seksuelt misbrugte, ser vi det som et stort problem, at der stadigvæk er tabu omkring det her med at være misbrugt. Trods det, at det er frem i medierne hele tiden, så oplever vi, at de misbrugte, de har brug for et talerør, et rum, hvor de kan få lov at fortælle om det, der er sket med dem, det, de har været udsat for. Og der er vi en organisation, som hedder KRIS, Kristen Rådgivning og Terapi for Incestoffer og Seksuelle Misbrugte, som prøver at tage vare på det her område, hvor vi tilbyder at lave terapi og samtaler, rådgivning, støttegrupper for de misbrugte og deres familier. Vi vil gerne ud på skoler, vi vil gerne ud på institutioner og fortælle om vores arbejde, fordi at vi netop har brug for at komme ud i det offentlige rum omkring det her. Incest og seksuelle overgreb, de sker rundt omkring i alle sammenhænge og alle samfundslag her i Danmark også. Mm. Og stort set i hele verden. Og de misbrugte har brug for at komme et sted, hvor de kan tale om de her ting. Og i KRIS, der er vi psykoterapeuter og psykologer, som tager hånd om klienterne, som kommer. Terapi hos os er kun udført af psykologer og psykoterapeuter, fordi vi mener, at der skal være en faglig viden bag det her, når man arbejder med de misbrugte. Ja, når de misbrugte de kommer til os og beder om rådgivning eller terapi, så tager vi typisk en samtale med dem, hvor vi orienterer om, hvad det er for et arbejde, vi står for, og at vi har en kristen baggrund. Men det betyder ikke nødvendigvis, at de skal være kristne eller troende eller noget andet i den retning. Men at her, der er det også tilladt at snakke om Gud. Vi er meget tværkirkelige, og det er lige fra bestyrelsen og ned til sidste medarbejder, så kommer vi fra vidt forskellige kirker og byder ind med det. Når vi arbejder med klienterne, så tilbyder vi ofte en bisidder, og bisidderne er til både for klienten og for terapeuten. Klienten kan bruge bisæderen til at tage notater undervejs i samtalen, fordi mange gange så er det sådan, at klienterne de glemmer, når de går ud af døren, hvad det er, vi har snakket om, fordi at de her overgreb de fylder så meget. De klienter, der kommer i KRIS, det er typisk voksne mennesker fra 18 år og opad. Og det er både mænd og kvinder, som kommer ind og får hjælp. Men vi er jo godt klar over, at der også er andre aldersgrupper, unge mennesker, teenager og børn, som også har brug for hjælp. Og der er så andre tilbud til dem. Ja, der kan vi så henvise til Børns Vilkår, Red Barnet eller SISU, som har nogle udmærkede både telefonlinjer og rådgivningslinjer på mail og på sms. Og der vil vi henvise til, at man søger dem på nettet. KRIS er en frivillig organisation, hvor de allerfleste medarbejdere kommer, fordi de brænder for den her sag og ønsker, at de mennesker, der er udsat for overgreb, får noget hjælp. Så det kører næsten udelukkende på frivillig basis. Og vi er også en del af et større frivilligt samarbejde, hvor vi samarbejder med nogle andre centre, som også hjælper misbrugte, og også nogle andre frivillige organisationer i kommunen her, hvor vi blandt andet har været sammen omkring Frivillighedens Dag nede på torvet. KRIS er også med i en landsorganisation mod seksuelle overgreb, LMSO, hvor vi laver et samarbejde omkring synlighedsdage, både på Sjælland og i Jylland. Og der er en stor synlighedsdag i København og en i Aarhus, hvor vi samarbejder med de andre centre,
som også arbejder med seksuelle overgreb. Det er et meget givende samarbejde, hvor vi mødes alle sammen en gang om året. Det har indtil nu været Servicestyrelsen, der har arrangeret de møder, eller weekender er det faktisk, hvor vi har rigtig stor gavn af at kunne netværke med hinanden. Som terapeuter så er det vores ønske at hjælpe folk, og også være med til at nedbryde det tabu, det er at have været udsat for incest eller seksuel misbrug. Så det er vores ønske, at de mennesker, der har været udsat og som har senfølger efter overgreb, at de må ture komme og søge hjælp, og også være bevidste om, at der faktisk er hjælp at få. Og vi vil gerne lave nogle informationsmøder rundt omkring og komme ud og fortælle om vores arbejde. Af og til så har vi været i nogle kirker rundt omkring og i nogle sognehus og skoler og fortælle om vores arbejde med de misbrugte. Men hvor vi har haft en tidligere klient med, som har fortalt hendes historie. Der er altid blevet stillet rigtig mange spørgsmål sådan en aften, hvor vi har klienter med. Vi ønsker også, at der skal blive mere oplyst omkring det her emne. Vi oplever i dag, at der er rigtig meget brug for, at børn de lærer at sætte grænser. Grænser for deres egen krop, og for berøringer, og for kærtegn. Og det er egentlig både i familien, og det er i skolerne, det er i institutionerne, børnehavene, hvor børn godt kan lære at sætte grænser, sunde grænser for deres krop. Vi vil gerne være med til at informere om det her, ved at tage ud og fortælle i børnehavene om, hvor de sunde grænser er. Vi oplever, at især unge mennesker mange gange overskrider hinandens grænser, uden faktisk at ville det, men fordi de ikke er oplært i, hvordan gebærder man sig imellem hinanden. Også her kunne det være en rigtig god idé at komme ud til de unge og fortælle dem lidt om, hvad gør det her ved de andre? Hvad gør de her berøringer ved min ven, min veninde? Hvad sker der, når jeg for eksempel får for meget at drikke og slår mig løs? Hvad er det så, jeg risikerer at gøre ved den anden? I dag er der meget flydende grænser mellem ungdom. De er meget tætte sammen. De har tidlig sex. Ja, børn har faktisk sex i dag mange steder. Og ingen ved, hvad det gør ved den anden. Så der er rigtig meget brug for, at der ikke er så meget tabu omkring de her ting, men at man kan snakke frit om det i skolerne. Og derfor har vi også med den her video ønsket at være oplysende og komme ud og sige, det er okay at snakke om de her ting åbent i klasserne. Vi vil gerne klæde lærerne på til at kunne tage sådan en time med børnene, hvor de bare snakker frit om de her ting, fordi overgreb, det sker så mange steder. Det sker overalt i alle samfundslag. Det sker mellem børn, mellem voksne, og det er meget mere udbredt, end man sådan lige tænker. Vi hører det i medierne, men alligevel, så er der jo masser af mennesker, der slet ikke kommer frem og ikke tør at stå frem med de her ting. Seksuelle overgreb, det kan være rigtig mange ting. Som vi har hørt i Miles historie, så har det været nogle voldsomme overgreb. Men det kan også være ting, som i folks øjne måske ser mindre ud, bare en lille berøring. Men det kan også sætte sig dybe spor i folks sind. Eller bare nogle ord, nogle seksuelle ord, kan virke rigtig krænkende og virkelig være ødelæggende for mennesker. Det kan være ødelæggende for børn, og de kan have svært ved at vide, om det her det er okay. Og derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt at lære børn, at de har nogle grænser, og hvis det føles forkert, så er det forkert. I den her verden, vi lever i, der er unge mennesker også ofte udsat for gruppepres, og for pres fra medierne. Vi har alle de her ungdomsserier og reality shows i tv, hvor grænser hele tiden bliver prøvet af. Hvor langt vil du gå? Og der kan unge mennesker også godt føle sig presset til at overskride deres egne grænser. Og derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, allerede fra barns ben, at være bevidst om, hvad er godt og hvad er ikke godt? Hvor går min grænse? Og hvad vil jeg være med til? Især fordi, hvis alle de andre tør, så synes jeg også, at jeg skal gøre det. Og så kan man opleve det pres der, at man er nødt til det for at være en del af flokken. Så der er det rigtig vigtigt,
at de unge mennesker kender deres egen grænser og lærer, at det er okay at stå ved den, jeg er, og stå ved de grænser, man har.